Færdselsstyrelsen eller Trafikstyrelsen har lavet bussen eller biler, som er over 3,5 ton, så skal de have kontrol over ham. De almindelige biler, som vi kører, ikke nødvendigvis. Bussen, chaufførerne, skal arbejde 8 timer, og så kommer de igen. Det skal godt kendes. Det skal godt kendes fra Trafikstyrelsen. Når chaufførerne åbner. Det var bare sådan en lille sidegang. Hvad er det, man gør? Er det sådan, man, er det ikke noget, man tager en chip i til alle, der kan snyde? Det er de nyeste digitale, som de smider. Men den er lidt gammel kontrolapparat. Men det er altid nogle chauffører, som de smider. Men alligevel, de bliver fanget på tiden. Det er også noget tyveri, det er også noget sejt. Men det er altid folk, som altid vil gerne slippe en eller anden ting, men sidste ende, det bliver fanget. Og hvis politiet finder den primære mennesker, både vognemand og chaufførerne, de skal betale en bøde. Og den sidste konsekvens, som kan komme, er, at arbejdsgiverne mister retten at kunne drive. Ja. Stadig til lille kørekort. Men de har ikke så en tid, så kører han jo rigtig mange timer, for eksempel til Stockholm og tilbage igen, ikke? Og det kan man altså ikke gøre på en time. Nej. Så det, jeg synes, det er mærkeligt, at det ikke skal være sådan en sted. Hvad er der ikke væk på bilen? Jo, derfor er det stadig mærkeligt. Ja. Men altså, sådan er lovgivningen indrettet i Danmark, er det under 3,5 ton, der er det ikke, kan man sige, lovgivning. Men bevæger du dig sydpå, så når jeg ser en del overkørsel i sportschauffører, det er også underligt, at man kan ligge og køre med 48 tons på ryggen og ligge og kravle op til Stockholm og køre og skal køre efter det der, man bliver punget, og man bliver det ene eller andet. Jeg har også blivet stoppet et utal af gange. Chauffør nummer to? Nej. Hvorfor ikke? Fordi hvis det er to chauffører. Ja, hvis nu vi sætter en chauffør, og så lad os sige, som om de er to, ikke? Ja. Og så tager chaufføren taster sig først ud som chauffør nummer 1, og bagefter som chauffør nummer 2. Nej, fordi her er, så skal du skrive her dit navn, og så skal stå, hvor kører du fra. Alt det her, den ligger i din oplysning. Så det betyder, det kan ikke være rigtigt, at en anden persons navn skal ligge her. Det kan man jo bare gøre. Det er helt fuldstændig rigtigt, men det er fuldstændig ret. Jeg tror, jeg fortæller dig i flere timer om, hvordan man kan snyde et system. Jeg har selv gjort det. Ikke er jeg stolt af det, men det er jeg sgu ikke, men jeg har set, at der er nødvendigt mange tidspunkter, man skal gøre for noget ting. Jeg tænker bare, altså mange af de der, når vi taler om de der turistbusser, altså jeg har kørt rigtig meget med Svebussen, der kører fra Oslo ned til Berlin, og gennem Göteborg, København osv. Og der bytter de jo undervejs, og der er simpelthen altid sådan en Svebusskontor, ja. De terminaler over i Malmø og Göteborg og Helsingborg osv. I må gerne kigge på det. Den har ligesom den her. Ja. Så når du kører, så skal du sætte ind den her. Køretid og hviletid. Køretid og anden arbejde, så kan man godt sige det. Og så pause, når du holder. Og så sen den her. Køretid. Arbejde. Og så her. Sen. Man kan også sige lige, at der er en pointe i det, Mette også siger, at der er køretider for både busser og lastvognschauffører. Men din mand, han kan godt ligge og køre op til Stockholm, det kan han gøre 10 gange i træk. 2, 3, 4, 5, hele vejen ind til klokken 24. Her, der er klokken. Og her er hastigheden, kan man godt sige, at hvor meget hastigheden den kører. 30, 40, 60, 80, 100. Og så kan du godt sige, at den
om han har holdt pausen og hviletiden, så politiet kan godt se det. Og her hvor mange han er chaufførens navn, og hvor han starter fra København, hvor han skal hen, hvor mange kilometer er det muligt. Så det var det, fordi jeg havde på det. Og et par gange, har du lagt mærke til at afbrudte dig selv i det? Selv, ja. Ja. Ja, jeg synes virkelig, jeg har også skrevet noget ned, men det er helt imponerende. Jeg vil bare gerne sige, at jeg er virkelig imponeret, der er rigtig stor forskel på din undervisning i går og i dag. Både hele, altså, jeg ved ikke, om I andre vil mærke, at lige var faktisk rigtig langsomt i dag, men det gjorde, at hvad du sagde, blev rigtig tydeligt. Og der kunne være, når der er sådan lidt altså sprog og accent og så videre, så det var, altså, du havde meget, meget mere med. Og så er jeg imponeret over det med faktisk. Og fedt, at du holdt dig til, begrænset dig til et emne. Og så synes jeg også, det er fedt, at du tager tingene med, så man kan få lov at røre og se med det. Det gør også sådan lidt, at du tager højde for, at vi er forskellige og sådan, ja. Så jeg synes, at der er virkelig sket noget fra sidste undervisning til nu. Yes. Ja.